Afsnit 5. Kommuniker let ændringer til kollegaer, kunder og samarbejdspartnere. I dette afsnit vil vi gennemgå følgende. Tilføje yderligere information til revisionsskyer. Oprette rapporter med ændringer. Publicere rapporter. Vi åbner vores projekt og vælger Redigere emner under Bygbarhed i menuen i venstre side. Vi vil nu samle vores emner i en rapport, således de kan læses af personer, der ikke har Document Controller. I emneredigeringsvinduet kan vi se de emner, vi tidligere har tilføjet, listet op. Vi kan også tilgå emneredigering ved at oprette en ny fane og derefter klikke på skærmvælger rullemenuen, og så enten vælge emneoversigt eller emneinformation. Vi vælger emneoversigt. Her kan vi se alle emnerne med en unik kode og dato for, hvornår de blev tilføjet. Her kan vi så højre klikke på et emne og vælge Åbn i ny fane, hvorefter vi får tegningerne med revisionsskyen vist. Nederst på skærmen, umiddelbart til højre for skærmvælger rullemenuen, kan man i stedet vælge emneinformation. Herved bliver der åbnet et skærmbillede, hvor man kan tilføje yderligere information til de enkelte emner. Der er mere end 20 forskellige felter, hvor man kan tilføje ekstra information. Al information, der tilføjes til et emne, vil senere kunne tilføjes til en rapport og derved videreformidles til andre. For at gøre arbejdet nemmere, kan vi bruge kolonne-presets. Vi klikker først på Bygbarhed-fanen allerøverst i billedet. Der findes 3 forskellige presets, og de vælges ved at klikke på dem. Hvis man derefter højre klikker på en kolonne og vælger Justeret visning, bliver kolonnebredden automatisk justeret efter overskriften. Hvert preset passer sammen med en af de standard rapportskabeloner, der følger med Document Controller. Hvis man udfylder alle kolonner i presettet, sikrer man sig derved, at rapporten bliver udfyldt med den relevante information. Her kan vi også benytte filtreringsfunktionen. Vi vil nu lave et filter, således vi kun får vist nye emner med høj prioritet. Først vælger vi, at prioritet skal være lig med høj. Og derefter, at status skal være lig med ny. Når vi trykker på Anvend, bliver filteret aktiveret. Nu vil vi så oprette en rapport med emnerne. Vi vælger Opret rapport nederst i båndet til venstre. For at oprette en rapport skal vi først vælge en af de skabeloner, der følger med programmet. Vi vælger statusrapport og klikker derefter på Generer rapport i båndet øverst. Vi ser nu, at vi har fået lavet en rapport, der indeholder de nye emner, der har fået prioriteten høj. For at publicere rapporten klikker vi på Gem-ikonet øverst i skærmbilledet og vælger PDF. Vi bruger standardindstillingerne og klikker på OK. Herefter vælger vi, hvor vi vil gemme rapporten. Vi kan også gemme rapporten som et regneark. Vi klikker igen på Gem og vælger nu Excel-format og klikker OK. Man kan selv oprette nye skabeloner eller ændre dem, der følger med i Document Controller standard, men det kommer vi ikke nærmere ind på i dette kursus. I dette afsnit har du lært at tilføje yderligere information til revisionsskyer, oprette rapporter med ændringer og publicere rapporter. Med Document Controller standard er det ikke kun 2D-tegninger, du kan sammenligne. Du kan også hente 3D-bygningsmodeller fra f.eks. Revit, Archicad eller Tekla ind, og på samme måde som i 2D få vist, hvilke ændringer der er sket. Er du interesseret i at lære mere om, hvad Document Controller standard ellers kan, og hvordan Document Controller kan hjælpe netop dig i dit arbejde, kan du gå ind på www.exigo.dk.